den her video vil jeg præsentere Vitamix A2500. Og udover det variable hastighedsregulering, som vi ser herover, så er der tre programmer på den her maskine. Der er et smoothie-program, der er et is-program, og så er der et suppe-program. Og det er faktisk ret genialt med de her programmer, fordi maskinen så er programmeret i tid og hastighed. Ønsker du for eksempel at lave en suppe, så drejer du bare knappen over på suppeprogrammet, tænder for den, så kører maskinen i 5 minutter og 45 sekunder, og så har du en rygende varm suppe. Det betyder, at du ikke skal stå og kigge på maskinen, mens den gør arbejde. Du kan lave alle mulige andre ting i mellemtiden. A2500 er genial til dig, der ønsker at lave store portioner. Den kommer nemlig med en 2 liters kande. Og så er den altså med sine 2,2 hestekræfter brølstærk. Vitamix er en amerikansk producent, som har arbejdet dedikeret med at udvikle de bedste blendere i over 100 år. Fælles for alle blendere, det er, at de er udstyret med en specialdesignet kniv og kande, hvilket hjælper med at nedbryde ingredienserne til det, man kalder for cellulært niveau. Det betyder mere smag og et mere silkeblødt resultat, som optages langt bedre i kroppen. Så alle Vitamix's modeller blender frø og kerner, rødbeder og frosne spinatkugler til en fuldstændig ensartet konsistens. Og derudover så kommer alle Vitamix's modeller med en taber, som er genial, hvis du laver tykke blends. A2500 er en del af Ascent-serien. Den har et moderne design, og så kommer den i farverne rød, hvid, grå og sort. Maskinen har en indbygget sikkerhedsfunktion, og det betyder, at hvis du tipper låget her, så stopper maskinen faktisk inden for 2 sekunder. Og det samme gælder, hvis du tipper kanden, så mister kanden forbindelsen med motoren, og det er ret genialt, hvis du for eksempel laver suppe. Og det er også en sikkerhedsfunktion, som jeg sætter pris på i vores familie, da vores børn rigtig ofte selv laver smoothies. Og når jeg er, så er der det med rengøringen. Kom en halv liter vand i kanden, en dråbe opvaskemiddel, blend i 15-20 sekunder, skyl med vand, og så er kanden altså klar til nye eventyr.